Kære alle. Skønne. Ubeskriveligt. Seje. Søde. Ansatte på HMI. Vi Elever. Fra. årgang 16-17. Vil gerne. Ønske. Ja. Ansatte. Den. Hvide. Dame. Og kaninen. Hjemme. I buret. En rigtig glædelig jul. Tak for Det første. halve år på HMI. Vi. Håber, at det Næste bliver lige så godt. men Vi ja lige kommet. I. må Have. En dejlig. juleferie. Pas på at I. Ikke. Kommer. Til at savne os. Meget. God Jul. godt nytår. Og. God røv. kærlig hilsen. Årgang 16-17.